Det første jeg vil gøre, det er at starte med at slå mine masker op. Jeg strikker med 2 tråde, så jeg skal samle mine 2 tråde til 1 tråd, ligesom det her. Så kan jeg starte at slå mine masker op. Det første jeg gør, det er at lægge lidt garn til side. Det gør jeg ved at sprede mine fingre sådan her, og tage garnet 2 gange rundt om min hånd per 10 masker jeg skal slå op. Nu har jeg lagt garn til side, og så vil jeg slå min første maske op. Og det gør jeg ved at jeg holder min garn sådan her. Jeg folder den over, så der bliver lavet en løkke. Så tager jeg den nederste tråd igennem løkken. Så den fanger jeg her. Strammer til. Så har jeg fået en løkke. Så når jeg strammer den, så bliver det en maske, som jeg kan placere på pinden. Og jeg placerer den sådan, at det her garn, jeg lader til side, er det bagerste garn. Nu vil jeg slå maskerne op. Det gør jeg ved at samle begge tråde i min hånd. Holde dem fast med mine lillefinger. Så vil jeg bruge de her andre fingre til at sprede de her tråde, så jeg kan slå masker op med min højre strikpind. Jeg slår masker op ved at tilte min hånd sådan her. Og så laver jeg en løkke ved at tage strikkepinden i den her tråd og hente den tråd på den anden side. Så bliver det en løkke, som jeg kan stramme, og som bliver så en maske på pinden. Det er vigtigt, at man ikke strammer det, men at man slår maskerne op løst, så at de glider frem og tilbage på pinden. Så jeg bliver bare ved med at tage min højre strikpind og tage den her tråd og hente den anden tråd og slå masker op på den her måde. Jeg har slået det maskeantal, som der står til min størrelse. Jeg vender arbejde, så jeg nu er på vrangsiden, som kendetegnes ved de her bølger her. Jeg vil strikke min første pind. Den første maske strikkes som en kantmaske, så den strikker jeg ret. Den første og sidste maske skal altid strikkes ret, da det er nogle kantmasker. De næste maske vil jeg strikke vrang. Jeg strikker vrang ved at tage tråden foran arbejde og hente tråden. Sådan her. Så vil jeg placere en maskemarkør. Så vil jeg strikke de resterende masker vrang, indtil jeg kommer til de 4 sidste masker. Når der er 4 masker tilbage på pinden, så placerer jeg en maskemarkør igen. Strikker 3 masker vrang. Og den sidste maske strikkes ret. Og jeg strikker den første pind, og skal til at strikke den næste pind. Og når man strikker frem og tilbage her, så de 4 første og de 4 sidste masker skal altid strikkes i glatstrik. 3 af dem, og den første og sidste maske skal altid strikkes ret. Når det skal strikkes i glatstrik, så strikker man ret på retsiden. Altså de her vejer her på retsiden, og vrang de her klumper på vrangsiden. Maskerne mellem maskemarkørerne her vil strikkes i det hulemønster med lange masker. Den første pind her, det var min etableringspind, og jeg skal nu strikke pind nummer 2 fra hyldestrukturen. Så jeg strikker mine kantmasker. Så strikker jeg de her 3 glatstrikmasker ret, så jeg er på retsiden. Og pind nummer 2 i hyldestrukturen, det er også bare almindelig glatstrik. Så jeg strikker ret på retsiden.
Når jeg kommer til mine 4 sidste masker, de strikkes også ret på ret siden, og den sidste maske strikkes også ret. Så vender jeg arbejde og skal strikke pind nummer 3 i hulstrukturen, hvor jeg så her på vrangsiden strikker den første maske ret, altså kantmasken. De 3 næste strikkes vrang. Nu vil jeg strikke maskerne, mens jeg laver dobbelt omslag. Så jeg vil strikke en maske vrang og lave et dobbelt omslag. Strikke en maske og lave et dobbelt omslag. Omslagene laver jeg ved at tage min høje strikpind 2 gange rundt om garnet og strikke den næste maske 2 gange og strikke en maske. Så ligger omslaget her på pinden. Når jeg så kommer til min sidste maske her, så skal jeg jo afslutte med et omslag, inden jeg flytter maskemarkøren og strikker mine 3 glatstrikkede masker. Og strikker kantmasken ret. Vender jeg arbejde igen og skal strikke den første pind i mønstret, kantmasken, de 3 glatstrikkede masker, så vil jeg tage de her omslag af pinden og strikke masken ret. Så kommer der de her lange masker. Så tager omslaget af pinden og strikker masken ret. Sådan bliver jeg ved hele pinden. Nu er jeg så kommet til pinden 2 i mønstret. Den her gang så er det vrang, jeg skal strikke. Og eftersom mønstret går over 3 pinde, så vil det hele tiden skiftes med at være vrang eller ret siden man laver de forskellige ting på. Så nu vil jeg strikke almindelig glatstrik, altså vrang, eftersom jeg er på vrangsiden. Nu er jeg så kommet på pind nummer 3 igen, og det kan jeg se ved at jeg har en maske der ligger på pinden, så det var den pind nummer 2 jeg strikkede, og en ret maske nedenfor, som er pind nummer 1, altså der hvor man strikker de her lange masker. De her lange masker, det er den pind hvor man laver omslagene, altså pind nummer 3. Så nu vil jeg strikke pind 3 igen. Den her gang skal man lave omslagene her på ret siden. Så starte med at strikke en ret maske og lave et dobbelt omslag. En ret maske, et dobbelt omslag. Og sådan bliver jeg ved. Kommer til min sidste maske her. Jeg strikker nu pind 1 igen. Den her gang er det fra vrangsiden. Så jeg tager de her omslag af pinden og strikker masken vrang. Princippet er det samme. Man skifter bare ved at det på hver anden ret og vrangside. Og sådan her vil jeg blive ved at strikke frem og tilbage, indtil det måler det der står i min størrelse. Jeg har nu strikket så langt som der står til min størrelse, og det tjekker jeg ved at måle med et målebånd. Og jeg måler herude i mine glatstrikkede masker, og ikke her i hulmønstret, for det er meget elastisk. Så man skal kigge på hvor langt det her stykke er, og ikke måle herude, fordi så kan det blive meget langt.
Jeg måler herude i siden og ser, at jeg har det rigtige centimeter, plus at jeg nu er på den rigtige pind. Jeg skal til at strikke pind nummer 3, altså der hvor jeg laver omslag fra retsiden. Så det vil jeg lige gøre, inden jeg går videre til det næste del. Jeg har nu strikket den her pind fra retsiden, hvor jeg lavede mine omslag. Så jeg kan nu gå videre til det næste del, hvor jeg skal til at lave mine udtagninger her i siderne på bagstykket. Og jeg starter med at strikke, som der står i opskriften, den første pind i hulmønstret, som så er pind nummer 1, hvor jeg blot skal strikke, som maskerne viser. Altså de her omslag tages af i pinden, og masken strikkes. Jeg skal nu til at lave mine første udtagninger, og jeg skal strikke pind nummer 2 i hulmønstret, som så er glat strik over maskerne her. Og jeg vil starte med at strikke min kantmaske, derefter mine 3 glat strikkede masker, og så flytter jeg maskemarkøren. Så vil jeg lave udtagningen her, mellem den her maske og den her maske på min venstre pind. Udtagningen skal være en højrevendt udtagning, så jeg løfter masken op, eller jeg løfter den her linke op på min venstre strikkepind bagfra, og så vil jeg strikke den ret, og den skal ikke strikkes ret herunder, men her fra retsiden. Jeg trækker lige lidt i masken, tager min højre strikpind ind her, henter tråden og på den måde strikker den ret. Så har jeg lavet en udtagning her. Så vil jeg strikke ret indtil min anden maskemarkør, hvor jeg igen vil lave en udtagning. Nu er jeg kommet til min anden maskemarkør. Jeg vil igen lave en udtagning. I den her linke, den løftes, ligesom tidligere, løftes linken op på min venstre pind bagfra, og den strikkes ret. Sådan der. Så strikker jeg mine glasstrikkede masker og kantmasken. Nu har jeg fået 2 nye masker ind i hver side. De skal nu indgå i hulstrukturen. Så når jeg nu vender mit arbejde og skal strikke pind nummer 3, som så er der, hvor jeg laver dobbelt omslag, så skal jeg huske, at den her maske, de nye masker her, de skal indgå og strikkes ligesom de andre masker her i hulstrukturen. Så jeg strikker masken og laver et dobbelt omslag. Jeg er nu kommet til min udtagning her. Jeg strikker altså bare som de andre masker her i hulstrukturen. Nu starter jeg så forfra. Nu har jeg lavet en, og jeg skal til at gentage de 3 pinde igen. Og den her gang så er pind nummer 1 fra retsiden, og man kommer derfor til at lave udtagningerne på pind nummer 2 fra vrangsiden. Jeg vil lige vise, hvordan man gør det. Jeg er nu kommet til pind nummer 2, hvor jeg igen skal lave mine udtagninger. Og nu er det fra vrangsiden, så jeg skal lave vrangudtagninger. Jeg starter med at strikke min kantmaske, derefter mine 3 glatstrikkede masker. Så flytter jeg maskemarkøren, og så skal jeg lave min udtagning her. Og jeg laver den i den her linke, og jeg laver den ved at løfte tråden op på min
venstre strikpind forfra, sådan at den kommer forfra ind og på min venstre strikpind, sådan der. Altså ikke bagfra, men forfra, sådan der. Så vil jeg strikke masken drejet vrang. Det kan være en god idé at trække lidt i den her tråd, eller i masken, så der skabes lidt luft herinde. Så tager jeg min højre strikpind bag om tråden og ind i masken bagfra her, sådan at jeg kan strikke den drejet vrang. Sådan der. Så har jeg lavet en udtagning. Så strikker jeg vrang indtil min næste maskemarkør, hvor jeg vil igen lave en drejet, en udtagning på vrangsiden. Jeg vil lige vise igen, hvordan jeg laver de her drejet vrang udtagninger. Jeg tager den her linke op på min venstre pind forfra, sådan der, og så trækker jeg lidt i den med mine fingre, og så strikker jeg den drejet vrang. Sådan der. Og sådan bliver jeg egentlig bare ved at strikke de der 3 pinde frem og tilbage, mens jeg laver så mange udtagninger, som der nu står til min størrelse. Og her kan man godt se udtagningerne. Der er en udtagning her, som så er blevet den her maske. Og så ligger der en udtagning heroppe. Så her kan jeg tælle, at jeg har lavet 2 udtagninger. Så kan jeg se, hvor mange flere jeg skal lave i min størrelse.